Du er vores vigtigste kunde. Ja, dig. Dine drømme og planer er vores arbejde. Jo bedre vi kender dem, jo flere muligheder er der for, at vi sammen kan realisere dem. Så når vi ser potentiale for dig eller din forretning, så hører du fra os. Vi tager uopfordret kontakt og holder dig orienteret, så du aldrig går glip af en mulighed. Og skal du have fat i os, så er det ikke bare et callcenter, men din egen afdeling og din egen rådgiver, du taler med. Vi holder møder, der passer dig, ikke omvendt. Og du kan selvfølgelig få rådgivning uden for normale åbningstider. Desuden så skal der være kort fra tanke til handling. Så når du spørger os om noget, så får du hurtigt svar. Vi kender dig, så vi kan hurtigt vurdere, om du for eksempel kan få lån til en af dine idéer. Og det er i virkeligheden det, vi ser som forskellen på at være kunde i en stor bank og i en kronisk sparekasse. Vores mål er at skabe muligheder for dig, og det er derfor, vi er der, hvor du er. Og det lover vi.